sir. Bilen er holdt udenfor i nat. Det gør de normalt faktisk aldrig. Men vi kom hjem i går, og der holdt jeg altså bilerne udenfor. Og så blev klokken lige pludselig rigtig mange, så jeg ville ikke gå ud og tænde bilerne for at skåle mine naboer for en kold start på i hvert fald lige Lamborghini'en. Corvette'en havde nu nok gået, men Lamborghini'en den brøler rimelig meget, når man lige laver en kold start. Så for ikke lige at vække naboerne, så tænkte jeg, vi lader mig altså bare lige holde udenfor, så vi ikke lige får nogle problemer der. Selvom jeg har nogle ret forstående naboer angående de biler her. Men man må godt lige tage lidt hensyn. En ting, der er mega træls ved at lade biler holde udenfor lige her, det er, der er fuglelort overalt. Du kan ikke have en bil holdende her i en time eller to, uden at der simpelthen bare kommer fuglelort på. Og det er pisse irriterende. Det ser ud til, der kun lige er én fuglelort, så den skal vi selvfølgelig have fjernet. Det er faktisk rigtig vigtigt at få sådan noget fjernet, fordi der er sådan syre i deres lort, der gør, det æsser lakken, så... Goddag! Hallo! Hvornår er du her? Jeg er lige ved her at tanke, så jeg er kvart over 10. Okay, det er i orden. Jeg holder ude foran dig op. Jamen, jeg aner ikke, hvor ude foran det er, men jeg kommer også ikke, for at se en grøn Lamborghini. Ja, det tænker jeg. Vi ser. Det er i orden, vi ses. Det er godt. Hey. Ja, hej. Jeg ved ikke, om I bed mærke i det, men Kasper han sagde, når jeg kommer, kan du vel se en grøn Lamborghini. En grøn Lamborghini. Det er alligevel pænt nice. Hold nu kæft. Hold da kæft. Fuck, den er fin. Den er ikke dum. Nej, tillykke med den. Ja, tak. Kæft, det er en fed farve, mand. Ja, det er sprød. Og så med hvad, grønne syninger indeni også alt muligt. Ja. Fuck, den er fed. Den er rigtig brems, og den har de der Diablo kopifælde der. Fuck, de er tæt på kaliberen egentlig. Ja, den er mega fed. Standard. Det, fuck, det er slet ikke, det var så tæt. Vildt nok. Kasper, han er jo startet selvstændig. Og Instagram... Har jeg været lidt tid, men det er først nu, jeg sådan... Ja, det er først nu, det er blevet offentligt. Og det hedder MBT Transport. Og Instagram står her på skærmen. Gå lige ind og følg Kasper. Så hvis der er nogen, der skal have transporteret biler, så kan man ringe eller skrive til dig. Ja. Og vi håber selvfølgelig på, at det er den kaliber her. Er det alle biler, man... Det er lidt sjovere, når det er sådan nogle biler, der. Jeg er lige ved med, hvad for biler der, men det er det jo sjoveste. Det ved jeg gerne lidt. Det er fedt. Trækket, det skal også opdateres, så jeg kan få en lukket trailer. Ja. Ja, det kunne være fedt. Nå, skal vi komme afsted? Ja. Vi skal til Hamburg i dag, det har jeg slet ikke lige sagt til folk. Så vi skal en tur til Hamburg, så der er lige en lang køretur. Så er vi altså lige fremme, hvor vi skal af med Lamboen, og der holder lige en Hurricane. G-Wagon! G-Wagon! Og så holder der Ferrari, og der holder en S2O derinde også. Lamborghini S2O og en Hurricane. Den, der holder også en den. Bentley, Rolls Royce, hvad det hedder. Ej, Kasper, jeg tror lige, vi skal ind og kigge derinde. Nej, det ser fint ud. Der holder altså mange fede biler der. Kan du huske på squatball, du snakker med Ferrari der? Ja, det er sådan, jeg kan være. Ja, lige præcis. Den er fandme fed. Damn, det er helt synd, at den her den skal ud af landet. Den kommer garanteret tilbage igen. Det kan vi da håbe. Den er med flot.
dejlig bil. Vi står lige hernede og venter og afventer lidt, hvad der skal ske, for kunden, som har købt bilen hernede, har fundet nogle skader på fælgene og faktisk en lille skade i inderdøren. Det er ikke sådan noget voldsomt eller noget som helst, men når man har med den type bil her at gøre, så dobbelttjekker man, eller så tjekker man altså alt. Og der er lige sådan en lille mærke i døren der, og så er der en lille der ris hernede i panelet. Og så er der nogle fælder, de har nogle små hakker, så vi står altså lige og afventer, hvad det er, vi egentlig skal gøre. Ja. Det kan være, vi får den med hjem igen. Der holder nogle sindssyge biler inde i den her bilforretning, og jeg tænker lige, at jeg vil vise jer dem. Jeg er lige værd med at snakke, når vi går derind, fordi det er sådan et meget fint sted, og det er et nyt sted, man er og sådan noget, så det er lige det der med at komme ind i et andet sted, hvor man ikke lige er vant til at være, og bare smide kamera op og begynde at stå og snakke. Det er ikke altid, det lige falder i god jord. Så jeg lader bare lige nogle klip køre nu, sådan så I lige kan se de biler, der er herinde, fordi de er virkelig fede. Som I kan se, så er det altså nogle ret vilde biler, som er her. Hold over, hvis det her det var en privat samling, eller min privat samling, BF Lifestyles privat samling, det kunne være ret fedt, men så tror jeg, vi skal op og have views, ligesom Stratman har, inden det her det bliver en realitet. Så blev der altså afleveret, de tog altså bilen. Der har lige været, jeg tror vi har stået over, hvor lang tid, Kasper? Jeg tror vi har brugt halvanden time her, eller sådan noget. Passer det ikke meget godt? Jo. Halvanden times tid, fordi at der lige har været lidt frem og tilbage med ham, der har købt bilen hernede, og ham, der havde den i Danmark, omkring de her skader her, hvor de kom fra, og ja, der skulle lige styr på, noget, på en masse ting, og der var åbenbart et eller andet, ja. Det er noget indbyrdes mellem dem, det er ikke noget med men det håber jeg da i hvert fald ikke, de kommer til at have noget at gøre med mig. Nej. Jeg har selv ikke gjort noget. Nej. Det stammer ikke derfra, det sagde ham herinde så også, at han kunne sagtens se, at det var ikke transportskader. Så skulle vi i hvert fald lige have været hjem og fikse og købe noget maling og begynde at stå og lappe den på vej herned på traileren. Ja. Så, men vi er altså på vej hjem af nu, og vi har lige sådan ja, en pæn lang køretur. Nå! Du kan lige stille, når det er klar. Ja, så løber du bare stille og roligt. Den er ikke lukket, fordi... Vi har lige Nord og Troels med på kanalen i dag, og vi er ude på fotoshoot, og ved du hvad, Nord han gør det mega godt. Vi er ude og tage lidt billeder til noget reklamevideo. Eller ikke reklamevideo, nogle reklamebilleder, som vi kan bruge til at promovere mit merchandise fra BF Lifestyle. Og så skal vi lave en lille reklamevideo også. Og jeg vil sige, han er den fødte model, ham Nord her. Og det er super fedt location, vi har fundet. Faktisk samme sted, som vi filmede en musikvideo til mig. Eller en af mine musikvideoer op af Kevins lade her. Der har vi nemlig den her rigtig rå baggrund, som jeg synes giver en mega fed kontrast til bilen og ja, tøjet. Er det godt, Nora? Du ser mega sej ud. Må vi lige se dig. Sådan. Og så er der bare fuld Live Your Dreams tema, hva'? Ja, det er Live Your Dreams her. Og på kasketten også. Ja. Og fuld på tasken også. Der står også Live Your Dreams over det hele. Det er mega sejt. Så du er klassens seje dreng, sådan der, hva'? Ja. Er du ikke det? Men jeg kan ikke lige helt vide det. Det synes jeg. Når man kommer i sådan noget der, så synes jeg, man er klassens seje dreng. Okay, lad os sige, at du så kom i Lamborghini'en, så er du klassens seje dreng, ikke? Jo. Det kan være, at farmand han skal have en Lamborghini på et tidspunkt. Du køber en far. Ja, der beder om lidt lønforhøjelse.
troet på det her. Men med kærlighed og støtte er vi her. Du troede ikke på mig, så derfor vil jeg bevise dig. For alle de søvnløse nætter, hvor jeg kæmpede videre, lyset det begyndte at vise mig sin vej. For alle de søvnløse nætter, hvor jeg kæmpede videre, lyset det begyndte at vise mig sin vej. Og nu står jeg her, lige hvor jeg skal være. Det har været hele værd. Oh yeah. Ja, nu står jeg her, lige hvor jeg skal være. Det har været hele værd. Oh yeah. Tro på dig selv. Du kan ikke lægge mig ned. Tro på dig selv. Du kan ikke lægge mig ned. Tro på dig selv. Du kan ikke lægge mig ned, tro på dig selv. Du kan ikke lægge mig ned. Det varmer at stå her. Uden jer, så var vi aldrig et her. Nu cruiser vi. Og er dagen ved at nå en ende, Manor? Ja. Og du har været ude at køre Lamborghini i dag? Ja. Var det fedt? Ja. Det var godt. Og hvordan har det været at være model? Fedt. Og hårdt, ikke? Mm. Ja. Vi er lige hentet lidt pizza, så nu skal vi ind og have lidt pizza. Mm. Lidt aftensmad. Ja. Yeah. Så skal vi ikke bare slutte videoen af her? Jo. Skal vi gøre det? Ja. Yeah. Hvis du kommer herhen. Mm. Hvad er det, man skal huske at gøre til kanalen? Husk at like og subscribe til BF. Lige præcis. Og så skal vi sige en ting. Hvad er det, vi har plejet at sige, når vi slutter af? Det er live your dreams, ikke? Jo. Skal vi gøre det? Ja. Yeah. Så er der ikke mere at sige andet end... Live your dreams. Lige præcis. Ja, nu står jeg her, lige hvor jeg skal være. Du kan ikke lægge mig ned, tro på dig selv. Du kan ikke lægge mig ned, tro på dig selv. Du kan ikke lægge mig ned, tro på dig selv. Du kan ikke lægge mig ned. Det varmer at stå her. Uden jer, så var vi aldrig et her.